5, 4, 3, 2, 1. Kør! Venstre 2, du går på grus. 4. Venstre 5. 400. Du har 400, Martin. Højre 3 plus. Går i venstre 3 plus. 100. Højre 4. 100. Højre 2, hvor du kommer af selv. 300 venstre 5 60 højre 3 minus 60 venstre 3 100 top 5 80 venstre 3 plus nede i bunden går i top højre 5 60 højre 5 100 venstre 5 venstre 5 heroppe 200 højre 5 går i venstre 4 plus 60 top 5 300 højre 4 minus højre 4 minus skærer heroppe 150 højre 5 60 venstre 4 minus 200 højre 5 går i venstre 5 60 top 5 60 højre 3 plus går i venstre 5 300 højre 5 300 venstre 5 200 venstre 5 200 højre 3 plus her 80 venstre 5 lang 500 så er venstre 5 lang 500 top højre 5 helt derude top højre 5 helt derude 100 top højre 5 100 højre 5 80 top 3 med højre 3 hernede går i venstre 5 80 venstre 3 højre 4 her 100 højre 3 60 venstre 2 af vej venstre 2 af vej her 50 du går på grus højre 4 60 venstre 3 plus 300 der er 300 Martin der er 100 endnu helt nede ved det røde